Hej, jeg hedder Annette, og jeg indehaver Lev Positiv. Vi er en økologisk hudplejeklinik, som holder til her i de smukke, dejlige omgivelser ved Lederborg Slot, og det er kun 10 km kørsel fra Roskilde. Vi anvender friske, økologiske råvarer, vitaminer og mineraler, som går ind og plejer og nærer, genopbygger og beskytter din hud i dybden. Vi tilbyder noget af det bedste form for laserbehandling. Det er en smertefri behandling, som der går ind på den enkelte celle og arbejder dybt i vævet. Laseren har dokumenteret effekt både ved akutte og kroniske skader, samt overfladesbehandling, så hvis du har nye eller gamle skader eller smerter i kroppen, så har vi mulighed for at hjælpe dig. Jeg er hud- og muskelspecialist samt kosmetolog og har mere end 18 års erfaring. Jeg bliver løbende uddannet både i udlandet og i Danmark, da jeg synes, det er vigtigt at følge med i det sidste nye. Derudover bliver jeg supervideret af en meget dygtig hudlæge og hudspecialist, Dr. Scheider. Har du en udfordring med din hud, som du gerne vil have faglige øjne på, eller problemer med dit hår og hovedbund, så er du meget velkommen til at komme forbi til en gratis førkonsultation. Vi står altid klar til at hjælpe dig.